Skide godt. Hej. Kører det, eller hvad? Skide godt, jo. Vi skal lige rette lidt til her, fordi at ølene, det er første protein her, det ved du godt, ikke? Ja. De skal på køl nu. Nu er den øl igen. De er lidt kolde, dem her, men de er ikke helt. Jeg tror vi... Du skal holde din kæft, når jeg ligesom... Ja. Ja. Hvad er det, vi siger om svensk benzin? Det er meget billigt. Pisse billigt. Ja. Pisse godt. Lækkert. Hvad er det? 3 kroner billigere, eller sådan noget? Ja. Det er overslagen af billigere. Og råd til flere øl. Om vi har råd til flere øl, eller hvad siger du? Ja. Det ved jeg ikke. Lige så mange vi har her. Ej. Hvorfor har du ikke noget med? Skulle du have noget nu? Lige nu? Nej. Hvor er det tykke mod? Nå, Ja, morgen. Jamen, det der sker nu, det er, at vi skal have nogle supplies. Det går galt. Hvad fanden sker der? Det er jo nærmest bare strøget. Fiskekjøret. Hey dog. Så er du ydt. Det er ordentligt mit chat. Så laver vi lige det der easy pack, og så har vi... Vi er turister. Hvad er der ikke sker? Nej, we are tourists. Hallo! Picture. Dansk. Jamen, vi er på plan 3 nu, er vi ikke? Ja, du er her. Så skal vi skal helt ned. Vi skal helt ned. Vi skal 2 gange ned. Nej, nu kan man komme. Det er jeg skal taburet. I flytter til Sverige. Jeg skal Kæft, det var godt. Hvor skal vi hen? Det lugter pis. Hvor skal vi? Tryk på knappen. Tryk nu på knappen. Ned. Hold kæft, hvor skal jeg skide, mand. Nede, interplan. Tryk på klokken. Ej, for helvede, der er ikke plads. Tror du, vi kan være her sammen? Det skal fandme i baghavs. Det skal være sådan en, du kan sidde på, jo. Den er fint, den der. Kan du den her for helvede? Ja. Og kom. Det tror jeg ikke. Skal vi komme ind, eller hvad? Ja. Der kommer bil. Der er en svensker, der kommer til at råbe af mig. Hey dog. Nej. Ej. Det skal være sådan en generator, eller hvad? Det er en kompressor. Det var det over. Nu tager vi den lige på fods her. Ej. Det skulle da ikke være rigtigt, det der. Løb. Der. Det må være derovre, der river og sådan noget. Lige her. Det ser lidt dyr ud, den der. Hvad med den her, måske? Er det ikke lidt bedre? Jo, det er den virkelig. Hvis du lige bløder det lidt op med den her. Når du er færdig med at skide. Lige lave outline. Det er egentlig god ukrudt, vi kommer med. Jeg trækker med den her, mand. Ja, jeg er skidt. Vi skal have pinde med flag. Så ved vi, hvor vi ikke skal træde. Så vil lige skåre din. Ja. Lev. Ej, vi finder lige skovl, ikke? Hvorfor kører vi ikke bare sådan nogle, der skider i? Så planter vi frø i bagefter. Det er jo en krukke eller et eller andet. Ja. Fylder den bare op med lort. Så behøver du ikke at sidde lidt. Så bare... Ikke derovre. Kig. Der. Det er sådan 150. Det er sådan, der synker jo ned i det der. Nej, fordi den har sådan en... Nej, det gør den måske lidt. Måske også lidt GG. Køb den her. Det bliver for meget. Hvorfor køber vi ikke bare det her med? For helvede, mand. Det er sgu da lige meget. Tror du ikke, der kommer nogle svenske kællinger eller sådan noget? Gildevand for fanden! Skulle du have puder, eller hvad? Skulle du ikke have sådan en pude? Ej, nu henter vi en stol, og så er det det. Skal vi videre. Vi bliver nødt til at snart at køre det op, fordi klokken den er snart 7 af den, ikke? Jeg ved ikke, hvad klokken er. Hvad er klokken her? Det kan man ikke.
Jeg kan lige kigge her. Har du overhovedet filmet, hvis de filmer den her? Ja, ja. Den er 6:30, siger jeg til dig. Ja. Den er ikke lukket nogen. Ej, den er lukket nogen. Ej, prøv at se. Fedt. Fedt. Hvor er det, vi er nu? Hvad er det, der sker? Biltema? I Malmø. Vi er stadig i Malmø. I Sverige. Strike. Har I skal ligge under det? Ja, jeg har. Jeg skal ikke ligge under det. Jeg har bare den der sovepus med. Gør her for. Det tror jeg sgu ikke. Er det vigtigt, tror du? Og fiskehatten? Ja. Den er god der. Ikke den her. Super. God tur. Vi ses ved. Sådan en der. 2 af dem. Og så skal vi ud og videre. Hvad blev det? Skal jeg pisse? Det blev 700. Hold lige 700. Jeg har skidt og hele... Du skal lige tisse, hva'? Ja, du skal faktisk tage den, når du kommer ind. Nej, der er pissoir, ikke noget. God tur. Det er nu, vi kører. Kør, for fanden. Det gør vi. Hvor fanden er det henne? Altså, det er fandme gennemtænkt, det må jeg sige. Jamen, det var også. Vi er planlagt på, hvad? En halvanden uges varsel. Vi er med? Ja, ja. Jo, det kan sagtens være. Det er fint, det der. Bagruden, den flækker, hva'? Jeg kan ikke bruge bagspejlet. Ej, så må du bruge sidespejlet. Så den gider ikke engang. Der er sensor i lortet. Den kan ikke. Den må ikke. Fandme godt. Se hvad jeg sagde. Ja. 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 Nu kører vi. Ja, vi kører. Sgu ind og skide. Gider sgu ikke mere. Det er skide godt. I er lidt til ganen her. Vi har Vi skal ikke, lige i supermarkedet. Ja. vi har ikke noget pålæg. Ja, ikke så let. Ja. Til 3 dage, eller hvad? Så tror jeg, den når at blive gammel. Altså. De kan ikke give svensk pølseret hver dag. Til morgenmad. Nej, de må sgu da burger eller et eller andet over. Jeg kan kraftedeme lave noget svensk pølseret, Men mand. alligevel. Det er kun Det ved I godt, ikke? Ja, hvad? Altså, solen den går ned her. Satan! Solen den går ned 21. Så har du cirka en halv time, før det er mørkt. Jamen, så har du pandelamper med, når vi sætter det til. Nej, jeg har ingen lamper eller noget som helst med. Det bliver med lommelygter på mobilen, så sådan der, det er bare noget lokumsapir. Ja. ikke så godt. Hvad er det der? Det er blå tur. Blå tur. 6%. Nej, og kæft, den er god. Er der? Man kan godt smage, der er krummer i den her. Der er rester i sidste år. Ej, der er spark i. Jeg tror, at jeg kommer til at ligge og sove her om nu. Sådan 4 timer. Så er du klar til at sætte telt op, jo. Ja. Du har selv tæller for os. Der skal ikke lave noget, måske. Du kan lave alt med de øl der. Når du har fået noget indbords. Skilt! Det skal vi så der. Skal vi så være. Se til, vi skal den her vej. Der var 110 derovre. Ja. Det var E20 hele vejen, mand. Så jeg tænker, der kommer et eller andet update, sikkert. Det kan jeg stro lige nu. For helvede. Det er København. Det... Jeg har fundet en svenske napsignal. Yes! Napradio. Ja. Kør bil, når du kører bil! Så er der pizza op. Skal lige have drikkevarer. Kolde.
skide godt. Kølig. Jeg skal selvfølgelig køre, så det er det ved den her. Desværre. Men de ikke ved, at bag kameraet, så har du drukket 3. Ja. Ellers skal vi tage 18 stykker. For sigt. Ja, super. Så ødelægger du bare med blitzen der. Spasser, mand. Stop nummer 23. Vi er stadig 1,5 time væk fra afslutspunktet. Hvad fanden det nu hedder. Vi hygger. Det sejler lidt, men vi hygger. Den kører nemlig. Pak teltet ud. Jeg skal skide op. Lige primitivt her. Ja. Klokken er næsten 12. Vi er ikke engang villige ankommer. Næsten. Jeg lige prøve at kigge, hvad klokken er. Den er 23:51. Ja, 9 minutter i 12. Næsten lige landet her. Lige været inde og tjekke festen ud. Så nu er vi landet i det kolde Sverige. Nej, lidt køligt her. God blitz på. Nu skal vi lige se, om vi kan komme ind til den fest, der er heroppe bagved. Det bliver skide godt. Campingpladsen og hygge. Ja, for fanden. Hold kæft, mand. Hvad fanden sker der? Jeg ved det ikke. Nej, nok fise hernede. Okay. Skal det vejen? Hvor fanden, mand? Ja. Hvad sker der derinde, mand? Jeg ved det ikke. Der er lige været flasker og alt muligt. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker. Vi er her bare. Vi er lige kommet. Ja. Fuldstændig. Og så kommer teltet her. Det bliver spændende. Se om det hele er her. Lykker og hele lortet. Hold nu op, for at se det her. Nej. Nej, hvad bliver det? Pisse godt. 7 personers. Simpelthen. Intet mindre. Simpelthen. I har fået brugsanvisning med. Det er sådan noget. Du er 16 pløkker. Hold da kæft. 16 pløkker, mand. Rigtig stort. Vi kommer ikke til at sove i nat. Kommer på arbejde med den hammer der. Der er bare hårdt her. Altså, vi kommer ikke ned i det jord her. Jo. Ved du hvad? Jeg graver jord til hverdag. Jeg skal fandme nok bakke over de pløkker der, så de kommer i jorden. Det kan jeg godt sige dig. Nej, mand. Altså. Så må vi lige, vi kigger på det, når teltet er oppe igen. Hold da kæft. Ja. Vi giver lige en opdatering, når vi nærmer os For satan. slutningen. Hey. Har du certifikat til den hammer der, eller hvad? Øj, det er godt. Det er pisse skævt. Hold nu kæft. Det er bare, altså jeg skal bare have noget at sove i nat. Ja. Yes. Klokken var 10 minutter i 12. Nogle 10 minutter i 1. Vi er kun lige ved at blive færdige. Det var meget godt. Ja, så tror jeg også klokken den blev 7:15. Vi er vågnet for en lille Det var fandme koldt. halvanden time siden med 9 grader eller sådan noget. Nu skal vi hjem. Hvad står du med der? Nej. Endnu en. Ej, se nu det her. Hold kæft. Fy for satan. Hold da op. 6. Och 6. Det er godt det her. Gordon är 3. Maine 4. Og en snegl også. 6. Ja. Det er godt. 8. Kastel. Shipwick. 9. 10.
Ikke en skid, mand. Der kommer kraft med flere og flere svensker, mand. De bliver skudt op på klokken, der lort. Altså, frygt jer for helvede. Jeg ved ikke, hvor skal jeg? Der! Nej, ikke nu. Det skal flyve hurtigere. Ej, film! Fandme fin camp, jeg har fået lavet her. Ja. Det må jeg sgu sige. Fandme mange biler her også. Så du kan ikke blive ved? Jo. Bare. Ja. Er det hele hovedet egentlig? Ja. Ja. Nej, for der er længere rundt. Tror du ham, der fylder mere seriøst, end jeg gør? Vi hylder ham næste gang. At 6:15 we will
Bip, bip. Ej. Der kommer på en scooter. Fuck, hvor fedt. Ja, det er sygt det her. Ja. Isak såg att jag vinkade lite, då har vi fortfarande chans. Får vi lige lidt frokost? Ej, ej, ej. Jordgups. Man kan ikke hæk. Man kan grill på spil. Jamen det er det. For fanden, mand. Så er der guldøl. Nordlands guldøl. Ja. Det er kraftedeme godt der. Er vi med? Er vi med? Jeg er lige ved at sørge for, at vi ikke tager dig med. Må godt gå lidt hurtigt. Så er vi i gang her. Middagsmaden inden festen. Hvad har du der? Jeg har en Nordlands guld. Okay. Det har jeg sgu også egentlig. En lager. Og når elgen bliver blå, er øllen kold. Det er fandme smart. Det var det stærkeste, vi kunne finde. Ja, det er åbenbart en eller anden statsejet butik, hvis man skal have alkohol, der har mere end 3,5%. Så vi har fundet noget, der har 3,5, og så har vi købt det. Det er det højeste mål for 3. Nu er det slut, mand. Nu skal vi smage på sageren. Yes. Hvem tager hul først? Det er bare kom. Ja. Super. Bare hvordan. I en arm her. Det er godt det her. Skål. Skål. Når elgen er blå, så er vi stive. Jeg ved det ikke. Når elgen er blå, er øllen kold. Ja. Det er lidt tavligt at kalde den guldøl, når den kun er på 3,5. Det er Sverige. Den har faktisk, jeg troede eftersmagen ville være grimmere. Ja, jeg troede også, den ville være. Den er faktisk værst, når den kommer ind i munden. Ikke? Okay. Jeg er bedre på den her på dåse. Jeg snakkes mere med den for os, bare bryg. Ja. Snak om dåse. Stopper du også. Stopper du det i tuben der. Hvad er det? Tredje? Det er faktisk ikke så slemt. Den er okay. Ej, hvor jeg ryster, mand. Jeg fryser lidt, tror jeg. Skal du noget knække så lige med? Der er tun og øl. For frokosten. Skide hyggeligt. Så ved jeg ikke lige, hvad fanden der sker herovre. Det er Torben. Ja. Det skulle da ham for tidligere. Torben? Nej, ikke Torben. Det er Ella. Det var det. Blæret. Forstår du? Jeg forstår ikke, hvordan det... Hvad fanden det? Det er bare med vind, så der er bare ikke noget at gøre. Det er sådan, det er lidt... Ja. Jeg skal have ølskæg helt andet. Jeg skal ud og skide den skov senere. Er det ikke det, du sagde? Nej, jo. Hold kæft, den går lidt. Øj, det er de der stikflammer der. Ja, det er det. Det er fandme... Jeg kom lige i tanke om, det er en anden form for Roskilde jo. Det er bare dåsmadder og øl. Altså, ja. Og telt. Med lidt for mange gutter i.
Og ingen tøser. Jo. Ikke. Vi skal videre. Hvorhen, det er ind mod, hvor de kører cross selvfølgelig, men de kører så ikke cross mere. Men vi skal kraftigt med drikke. Vi har nogle venner derinde, som har camp. Det har vi så ikke. Det var meget godt. Vi selvfølgelig planlagde det. Så vi skal ind og drikke. Skide godt. Der er stadig lige 3 tilbage af de der. Når ellen er blå, så er der ingen bukser på. Så er øllen kold. Nå. Skide godt. Man kan faktisk se skid. Ej, mand, han løber fra politiet. Han løber. Man kan kun se reflekserne. Ej, hvor er det dumt, mand. Hold kæft, mand. Det er der. Wow, man ser jo lyst på, mand. Så for helvede. Händerna i luften! Allihopa! Nej, det var der. Vi er vågnet for en lille time. Nej, det er løgn. Halv time siden. Ja, jeg er vågnet for en time siden. Ja, det er fint. Vi har lige vasket håret med det, vi lige kunne finde. Der var kun øl tilbage. Nu skal vi lige fylde lortet op her. Så vi kan noget drikkelse til turen. Ikke den fucking roulade, mand. Jeg kan ikke det roulade. Altså. Jeg skal lige børste tænder. Det er en ting, der er helt sikkert. Og jeg børste tænder. Det skal vi også lige gøre. Ja. Du er ret bedst. Også. Hey ja. Der var snacks. Hvor fanden? Kæft, det er hyggeligt. Og vi skal stole med os jo. Ja. Så er vi så landet. Så er det over før. Og så er vi på den anden side. Second place, Van der Bogart. Kan du lige forklare, hvad der sker? Ja, vi har fået gratis måneder. Det er pisse hyggeligt der. Ja, for helvede. Nå. Planen er, at vi går ned lidt i 11 for autografer. Skal vi have Rick Riot. Ja, 11.30. Jeg skal meget af. Så er der show klokken 12. Det har jeg sagt et par gange nu. Hvor skal du ikke filme hans røv imens, mand? Det er det, jeg sagde jo. Så fylder de bare vognen op, mand. Så kører de jo bare rundt, jo. Bare kast den efter dem.
Det er sejt. Opdatering. Jamen det der sker, vi har set noget... er det ikke første race, vi har set? Jo, første heat. Ja, første heat. Nu er vi lige dernede på stolene. Så går vi rundt, filmer nogle andre vinkler. Det er lidt røvsygt bare at filme på det bjerg der. Man kan ikke se så meget. Så nede og hente måneder. Øl. Det har vi drukket selvfølgelig. Det har vi drukket for lang tid siden. Vi skulle have haft nogle flere med, men altså nu bliver det her. Så må vi se, hvad fanden der sker. Vi skarter vi lige. Det er nogle fejl, synes jeg. Hvorfor? Nå, enden er blå. Super det lort der. Håndholdt støvsuger. Se den pose her. Det er typisk Kawasaki. Det er Kawasaki, når det er bedst. Wasabi. Der kom den sgu. Ja, blå inderben der. Stolt. Vanvittigt. Hold den her derovre. Whip! Kom der!
blevet lige så rød som mig, så jeg har ikke noget stemme på tilbage. Planen er, når vi er færdige her og skal op på podiet, så løber vi ind. Så skal vi se, om vi kan komme så tæt på som overhovedet muligt. Smager som nemlig. Ja, jeg er sindssygt, vi skal smage noget af det champagne. Det smager lidt champagne. Det er min solcreme. Det bliver rigtig godt. Vi flyver ind på banen her snart. Ja. Det bliver virkelig godt. Hvad fanden alt der sker? Så er vi ind på banen her. Jeg skal lige tage en thumbnail på vej ud. Ja, hvis vi skal have en krukke med, Ja, så skal du have en på værelsen. du er ret. Godt det. Nu skal jeg stramme noget op i skoene, gutter. Ja, Det er hjem. der er godt bumpet her, mand. Vi bliver kørt ned lige, mand. Solen lige i skammen her. Satan! Vi laver banen om her. Gider ikke mere. Nej, det er det. Jamen, som I kan se, så slutter det her i Sverige. Og ja, det har sgu været en fantastisk oplevelse. Helt sikkert noget, vi kommer til at gøre igen. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I gad os med. Og ja. Pisse hyggeligt, pisse fedt. Masser af kællinger, masser af motocross. Så ser vi, om ikke vi finder på noget andet punkt. Og så håber jeg, at I gider subscribe, like videoen, og så ses vi i den næste. Så status er, at vi er ved at pakke. Sidste beslutnings... hvad fanden hedder sådan noget? Det ved jeg sgu ikke. Nå, vi pakker i hvert fald. Så er vi hjemme i dag. Gider sgu ikke at være her til i morgen. Det var ellers planen, men vi valgte noget andet. Så er der lige naboen, der ikke lige fatter noget. Den der bil der, den sejler. Lige får noget mad her. Hygger. De andre, de pakker. Jeg sidder egentlig bare og daller den af. Det er bare fedt. Ja. Alt er godt. Indtil videre. Det er en lang køretur.